Vi er på en af Espersens consumerfabrikker i Hasle, og vi producerer Filet-O-Fish her til McDonald's. I dag så producerer vi over 50 tons om dagen på to skift. I Hasle arbejder vi rigtig meget i sekunder. Det tager 9 sekunder at udskære en blok, og vi ved, at vores fryser bruger præcis 8 minutter og 38 sekunder til at indfryse vores produkt. Det betyder, at vi måske er 2 sekunder bedre end vores konkurrent. Og det er en stor forpligtelse, vi har at konstant forbedre vores virksomhed. Altså, det er virkelig fedt at være leverandør til verdens også restaurantkæde. Og så er det fedt at ligge på Bornholm, hvor det burde være umuligt at være leverandør. Og i dag er vi ene leverandør til hele Europa med 43 lande. I de sidste 3-4 år har vi vist fantastiske resultater på energi, vandforbrug, på salg osv. Det har alle været med til i Hasle. Og når så alle samarbejder på det niveau, vi gør, jamen, så bliver det sjovere at komme på arbejde. Og det tror jeg, det er endnu de guldkorn, vi er gode til.